Hej, mit navn er Mads Christensen, og jeg er generalsekretær i Greenpeace i Norden. Hej, jeg hedder Christine Klement, og jeg er projektleder for Greenpeace landbrugskampagne. Jeg er Lauren, og jeg er frivillig koordinator hos Greenpeace. Lige nu arbejder med, hvordan vi kan skabe opmærksomhed om dansk landbrugs forbindelse til skovrydning i Sydamerika, når vi hvert år importerer enorme mængder soja for at fodre danske svin og køer. Jeg arbejder sammen med de utrolig seje unge fra Fridays for Future med at lave en digital kampagne, og det bliver ret spændende. Jeg deler mit arbejdsplads med det her dejlige bæsse Dave. Han er min hund, og han nyder faktisk, at vi arbejder hjemmefra, fordi coronatid, den har bare været fantastisk for ham. Han har fået hele sin familie med ham hver eneste dag. Ja, han er enig. Og en gang imellem faktisk, fordi min mand, han taler lidt for højt på telefonen, så har jeg været nødt til at gå ind på mit børns legehus og holde et møde herinde. Jeg arbejder lige nu på mit hjemmekontor, hvor jeg lånte min søns skrivebord og indrettede mig i et hjørne af mit soveværelse. Det ser sådan her ud. Jeg Zoom og Skype og andre ting og kunne tale med mine kollegaer, og det er rigtig dejligt. Jeg sidder ikke alene herhjemme. Herude i køkkenet, der sidder min datter lige nu, som er i gang med at så lave sine skoleopgaver, og nogle gange sidder min kone her også. Hun sidder også og arbejder hjemmefra. Jeg synes, det vigtigste for Greenpeace lige nu er at få vores budskab nej til normalt ud i Danmark og ud i verden. Vi kan ikke gå tilbage til en normal hverdag, mens vi har en kæmpe klimakrise. Vi bliver nødt til at tage aktion for at gøre Danmark til en grønne og bedre Danmark. Den coronapandemi, vi står i midten af lige nu, er en krise. Men når jeg alligevel er lidt optimistisk, så er det fordi, at jeg synes, det er en krise, der har vist os som samfund, at vi rent faktisk kan træffe store beslutninger, at vi kan omlægge vores liv på utrolig kort tid, hvis det er nødvendigt. Og jeg håber, at det er en erkendelse, som vi tager med os som samfund ind i den større krise, nemlig klimakrisen. Og der er det helt, helt afgørende, at vi bruger den genopbygning, der skal ske af samfundet, de mange milliarder, der skal pumpes ud for at genopbygge vores økonomi, at vi bruger den på en klog måde, en måde, der kan sikre en retfærdig og grøn omstilling af vores samfund, så vi får et samfund, som vi har brug for og som vi gerne vil have, i stedet for bare at vende tilbage til sådan, som det var. For vi ved, at sådan, som det var, var uholdbart, var ubæredygtigt og var på en forkert kurs i forhold til klimakrisen. Din støtte og opbakning gør vores arbejde muligt, så vi kan omstille vores fødevareproduktion og beskytte vores natur, så vi også kan forebygge kommende epidemier. Tusind tak. Et stort og rigtigt hjerteligt tak til dig og til alle andre, som støtter Greenpeace. Tusind tak for jeres støtte.